Spiller med det hele. Åh, det går vi godt. Ja, jeg så hende der. Det er en ham der, det siger han hver gang. Ja, ja. Hej, nu, Nordsjø. Ja, nu skubber jeg også ham i maven. Dommeren ser det ikke i øjeblikket. Han holder rundt om ham. Kom her, kom her.